Inde i forsvarsappen vælger jeg knappen for neden til højre, der hedder album. Inde i album finder vi den mappe, hvor alle de fotos, som ligger direkte på iPad'en, i den øverste venstre, der hedder alle fotos. Hvis jeg gerne vil dele et eller flere billeder med venner eller familie, eller begge dele, skal vi over i knappen, der hedder fælles. Og der kan jeg oprette et nyt eller anvende et eksisterende album til at putte flere billeder i, således at andre kan se dem. Det forudsætter selvfølgelig, at vi har synkroniseret billederne og mapperne via iCloud. Du kan se oppe for oven, at der står iCloud fotodeling. Lad os oprette en ny mappe til en række venner. Det kan vi gøre ved at trykke på knappen plus. Og her kan jeg så tilføje så mange personer, som jeg gerne vil have med til at kigge på billederne. Jeg kalder mappen for iPad træning for det her formål. Og nu kan jeg tilføje de personer, jeg gerne vil have til at se denne mappe. Og når jeg har oprettet mappen med det antal personer, jeg gerne vil have, i det her tilfælde er der kun én, skal jeg bare trykke på opret-knappen. Så er der dukket en ny mappe op, den der hedder iPad træning. Jeg trykker på den, og nu kan du se, at hvis jeg trykker på knappen, der hedder personer, ja, så er der kun én person, der indtil videre er inviteret. Når vedkommende ser denne her invitation og eventuelt accepterer den, så vil han eller hun kunne se de billeder, der ligger i mappen. Hvis jeg gerne vil tilføje billeder, og det er jo formålet med det her, kan jeg bare bruge plusknappen. Og så kan du se, at jeg kan vælge billeder fra hvilken som helst album, hvad enten det er ude i iCloud billeder, eller billeder, der ligger i iCloud, eller de billeder, der ligger på min iPad, som jeg i det store hele selv har fotograferet. Og så lad os vælge et par billeder for at vise, hvordan det virker her. Jeg tager et par stykker her fra Tivoli. Nu har jeg valgt tre billeder, og for at bringe en kopi over i den nye mappe, som du kan se, står der for tre emner til iPad-træning, så skal jeg bare trykke på OK her fra oven til højre. Og så kan jeg tilføje en bemærkning til det. Den kunne jeg kalde for Tivoli. Sådan der. Og så vil vi se, at når jeg går ud i deling, at nu er der billeder i mappen. Det kan jeg allerede se her på oversigten. iPad-træning i mappen. Når jeg åbner den igen, så er der tre billeder. I virkeligheden så er to af billederne ikke billeder, det er videoer. Og igen, jeg kan se hvilke personer, der kan få adgang til dem, og lige nu er der kun Fantasia, som jeg har inviteret. Men nede under Fantasia vil du kunne se, at der er en knap, der hedder Inviter personer. Så du kan til enhver tid gå ind at tilføje personer, og du kan for så vidt også fjerne personer. Hvis jeg trykker på den her, så kan du se forneden, der er en knap, der hedder Fjern abonnent. Du kan også se, at der er en knap, der hedder Abonnenter kan dele. Hvis jeg trykker på den, så vil de personer, der er tilføjet mappen, ikke kunne dele billeder i den her mappe. Hvorimod, hvis den er slået til, som nu, så kan de føje fotos og videoer til albummet. Jeg forlader denne her igen. Mappen er klar til brug,